der storm der, den er simpelthen slem. Den er fandme slem. Pest og røg min paraply. Hvad fanden der også? Hvad fanden skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre? Jo, jeg er fransk. Ja, og jeg trykker hen til huset. Nej. Er der nogen hjemme? Banke på. Hallo? Satans også. For helvede, hvad er det for en regning nu? Og den kommer ind på min bankbog, den der. Jeg trykker ind i huset. Det ser ikke... fucking træ. Min røv. Nej. Ja, det var da smart. Automatisk lås, hva? Nej, ikke flagermus! Ikke flagermus! Hvad fanden? Hvad laver fanden ned af den kruk? Lortekrukke? Edderkop? Jeg tror, vi går ned i krukken igen. Nej. Tryk op. Nej! Nej! Den kunne jeg ikke lide! Den kan jeg altså ikke lide! Nej! For satan, det er min mave! Nej! Jeg skal skide! Fuck, man, hvor det er toilet! Jeg skal skide! Fuck! Nej, der gik lyset ud. Hvad fanden skal jeg gøre? Nej! Fuck, de skal skide! Hvor er det skide toilet? Nej. Hvad fanden er det hen? Skal der pølser? Nej, hvad er det? Jeg skal altså bruge. Jeg skal tisse. Jeg skal skide. Nej, hvad fanden var det? Nej, du dør ned til toilettet. Nej! Fuck dig. For helvede satan der også. Farvel du mig. Jeg kan fortælle dig, jeg vil måske pille ved dit pik. Se mit pik ud. Du skal bare stoppe din lille musediller ind med mine tænder. Så bliver jeg glad. Ja. Nej, det vil jeg altså ikke. Nej. Nej, fuck, det er dine venner. Ja, nu skal vi kraftedeme med røvpul der. Det skal du altså ikke tage dig sådan til altid, når jeg har fået den i røven. Spil på det der, din lille møgmus. Jeg ved nu ikke helt. Spil pik på det der. Jeg kan da prøve. For satan.